Okay. Og her er måske en inspiration til at lade være med at gå til fitness, pilates. Man kan bare gøre sådan noget her, der får alle lemmerne i bevægelse, samtidig med at det godt. Så tillykke, piger. Det var rigtig godt gået. Til det syvende skridt, det er en drøm, det er Jylland.